Kasper Andersen er et af Danmarks største motorsportstalenter. Han drømmer om at komme til at køre Formel 1, men for at nå dertil har han taget alternative metoder i brug. Han sælger nemlig sig selv i bidder. Køb et øre, 5.000 kroner. Køb en næse, 5.000 kroner. Køb en bid af Kasper Andersen. Et slogan, der skal skaffe 22-årige Kasper penge til at køre race i verdensklasse. Min største drøm i livet, det er at komme til at blive Danmarks første Formel 1 verdensmester. Og han er Danmarks bedste bud på en kommende Formel 1-kører. Sidste år blev han nummer 5 i verdens hårdeste serieløb, Formel Renault 2000. Et løb, som er kendt for at udklikke store stjerner, heriblandt Kimi Räikkönen. Men at komme helt til tops kræver penge, mange penge. Derfor har Kasper Andersen sat sig selv til salg. Det betyder, at man kan købe en bid af mig og få tilbagebetalt den her bid her 3 gange det indskudte beløb, når jeg kommer til at leve med motorsport. I år skal Kasper deltage i Formula Masters. Et løb, som talentspejderne holder øje med, men også et løb i den dyre ende. Derfor er Kasper taget ud for at sælge sig selv. Vi er blevet enige om, at vi tager 10 bidder. Jamen, så mangler jeg halve armen allerede. Jo. Du lover på den. Du skal nok bruge den til. Der er nok ikke servostyrke. En time og et par bidder senere. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Jeg er rigtig meget tilfreds med deres køb, så nu er det bare videre til den næste. Så der er ingen fare for, at du skal have tilbud? Nej, ikke lige i øjeblikket i hvert fald.